er det den 5. december, og i dag skal jeg lave slikstokke på neglene, fordi slikstokke det er rigtig juleagtigt, og jeg kan faktisk ikke lide slikstokke. Så jeg synes egentlig bare, at jeg skal komme i gang. Og ja, jeg starter, som jeg plejer, med at lægge et lag peel-off basecoat, så jeg kan pille min neglelak af. Og så lægger jeg et lag rød neglelak. Og så bruger jeg en lille pensel med hvid neglelak til at tegne den her form på slikstokken med, altså lidt ligesom håndtaget på en stok eller håndtaget på en paraply, eller en slikstok, hvis man nu ved, hvordan sådan en ser ud. Men ja, jeg tegner egentlig bare formen på min negle. Så tager jeg penslen med den røde neglelak på, og så tegner jeg sådan striber hen over det hvide. Og ja, som I kan se, går det ikke helt efter planen. Hvilket er typisk. For det gik fint på alle de andre negle, men med det samme jeg begyndte at filme det, så gik det helt galt. Så ja, I skal ikke tage af den negl. Så jeg maler egentlig bare alle striberne over med hvid, og så starter jeg forfra, men det filmede jeg ikke, fordi altså... I har jo allerede set, hvordan man skal gøre, og jeg tror, I forstår pointen. Man skal bare tegne streger. Så den negl skal jeg ikke tage af. Så den lader jeg off-camera, og nu ligger jeg egentlig bare et topcoat. Og det var sådan, neglen endte med at se ud. Jeg håber, at I kan lide den. Og så piller jeg egentlig bare neglelakken af, så jeg er klar til at lægge neglelak igen i morgen. Og det var sådan, de negle endte med at se ud. Jeg har dem lige her, og jeg synes egentlig bare, at vi skal få dem hængt op på væggen. Og det var så alt for den her video. Jeg håber, I har en god jul, og så ses vi i morgen. Hej hej!